vi har fået helt almen forståelse for elektrisk kredsløb, og hvordan man faktisk sammensætter små kredsløb. Altså også bare det at kunne programmere det, få det til at gøre forskellige ting. For eksempel lave et termostat. Der er ikke nogen grænser. Altså, det er bare at finde et projekt, og så bare gøre det. Vi bliver introduceret til tingene, og så har altså, vi har som afsluttende projekt valgt, at vi skulle lave en drone. Fordi som regel, så får man lige skillsene først, og så laver man så noget til sidst. Men det har været meget forskelligt. Jeg gik fra nul viden, virkelig ingenting. Altså, jeg har lært så meget her, det er helt vildt. Programmering, altså jeg gør nok kigget lidt på det derhjemmefra, men det er virkelig begrænset. Så jeg er virkelig gået fra et nulpunkt til faktisk at føle, at nu er jeg klar til universitetet.